Hej Signe. Hallo. Hallo. Nå, siden at vi ikke kan bruge min computer til at se hinanden, så må vi lave en lille film og sende til dig, så vi kan se vores lejlighed. Nå, nu er min computer den er lige sat ind i kablet for at lade op, så jeg kan ikke gå rundt. Men se, der sidder Stig. Se noget, Stig. Hej Signe. Det var Stig, der sagde hej. Det var vores spejl. Det ene spejl. Jeg ved ikke, om du kan se lejligheden, når man gør sådan her. Kan du se? Kan du se det her? Det er i hvert fald et vindue. Et vindue. En seng. Fjernsyn. Og den anden sofa. Og et spejl mere. Okay. Nu prøver jeg lige at gøre sådan her og tage den over bordet. Stifle lidt din computer. Det er så buen overgangen til vores omklædningsområde. Nej. Nu faldt den ud af strømmen. Ej, hvor den faldt ud. Den kunne ikke være mere faldet ud, end den var lige nu faktisk. Okay, prøv igen. Stig. Så, nu er jeg ude i vestfløjen. Og det vil sige køkkenet. Nej, den anden vej. Det er vores ur. Og kan du se her? Det er ud til vores badeværelse. Jeg går lige ud til det. Er det ikke en flot effekt? Nå. Her er køkkenet. Her står vi, og vi skal lave mad. Sådan her. For eksempel, hvis vi skal lave Hej Signe. en gryderet. Hej du, hvad hedder det? Vi kan ikke lige snakke med dig lige nu. Nej. Signe, læg på, Stig. Vi ringer til dig om lidt. Hej. Se, Stine. Så ringer du bare, mens vi vil lave den her film til dig. Det er jo simpelthen ikke opkendt. Nå. Herovre, der står vores brødrester. Og her, der har vi nogle hvidløg. Og så har vi nogle æggebager. Og så også krydderihøle, hvor vores opvaskemiddel også er.